Til trods for, at nogle campister kræver endnu mere komfort, og helst vil have det lige så behageligt på camping som derhjemme, lever den lille teltvogn fra Camplet i bedste velgående. Der er stadig mange, der foretrækker den enkle form for camping, som det er at rejse rundt med en teltvogn. Måske frem for alt, fordi friheden er helt i top, og man kan komme frem overalt. Til sæsonen 2008 lancerer Camplet flere store nyheder, blandt andet at vognen er klargjort til Tempo 100, og at alle modeller har fået nye Isabella-fortelte med masser af ventilation. Både Royale-modellerne og modellerne Apollo, Apollo Lux, Concorde og Savanne er udstyret med en ny type koldskumsmadrasser, hvor det gamle betræk nu er erstattet af hovedsageligt kiltet, batteret betræk, der øger liggekomforten. Camplet bygges nu med en hjælpefjeder, som gør det endnu lettere at åbne og lukke vognen, samt en længere trækstang, så der er plads til en stor bagageboks forrest på vognen. Det tager faktisk kun ganske få minutter, fra man har slået teltvognen op, til man er klar til at flytte ind. Selvom en teltvogn er en enkel måde at campere på, så er der også sket en udvikling de sidste år. Specielt køkkenløsningerne er blevet bedre, og man får nu faste køkkenindretninger til teltvognene. Selve teltet er ofte delt i to afdelinger, så man får en separat børneafdeling, og pladsen rækker godt til en familie på fire. Du finder din nærmeste Camplet-forhandler på www.camplet.com.